Jeg er taget til Svalbard med mit kamera for at opleve den arktiske natur og dokumentere, hvad der er sket med naturen i takt med, at temperaturen stiger. Ingen kan med sikkerhed sige, hvad den globale opvarmning betyder på sigt. Men de første tegn har allerede vist sig. Svalbard er et fascinerende område, og et af de steder i verden, hvor konsekvenserne af de højere temperaturer ses allerede nu. Min hovedbase er et russisk ekspeditionsskib, som vil forsøge at sejle hele vejen rundt om øgruppen. Normalt er det ikke muligt, men på grund af den globale opvarmning smelter havisen, og jeg har nu mulighed for at blive den første tv-fotograf, som dokumenterer, om det kan lade sig gøre. Skibet sejler om 8 dage, så jeg har tid til at se mig lidt omkring. Det her er verdens nordligste samfund, og jeg går i øjeblikket på verdens nordligste hovedgade. Den ligger på 78. breddegrad, ca. 1300 km syd for Nordpolen. Byen hedder Longyearbyen, og den ligger på øgruppen Svalbard, ca. 1000 km nord for Norges kyst. Heroppe er der flere isbjørne end mennesker. De har levet sammen i god ånd i mange år, men i de senere år er isbjørnene blevet mere nærgående. De er begyndt at gå ind i byerne, de krasser på vinduerne og bryder døre op for at få mad. Årsagen er blandt andet, at isbjørnens føde forsvinder i takt med den globale opvarmning. Her i børnehaven er et massivt hegn gravet dybt ned i permafrosten for at holde isbjørnene ude. Jeg skal uden for bygrænsen, og derude i den arktiske natur foregår livet på isbjørnenes betingelser. Hvis man savner på skilte, ja, så vil det her virkelig være et hit, for der findes kun 2 skilte af den slags i hele verden, nemlig på Svalbard. Det er sådan, at i det øjeblik, at man går uden for byen, ja, så er det lovpligtigt, at man skal bære våben. Fordi isbjørnene, de er overalt på Svalbard, og man ved aldrig, hvornår de dukker op. Nu går jeg jo ikke med våben til daglig, så derfor skal jeg have lidt instruktion, inden jeg bevæger mig ud på egen hånd. Den får jeg af Caroline, som jeg møder ude på fjeldet. Hun er dansk og lever heroppe som slædekusk. Hun kender konsekvenserne af at møde en isbjørn, når man ikke er bevæbnet. For få år siden begav 2 norske kvinder sig ud på en skitur i det her område lige uden for Longyearbyen. De havde ingen våben med. Pludselig mødte de en isbjørn, og den ene kvinde blev angrebet og slæbt væk. Den anden prøvede at hjælpe hende, men blev i stedet dræbt af isbjørnen. Den sårede kvinde hentede hjælp i byen, og isbjørnen blev skudt. I dag står mindesmærket her tilbage. Caroline har aldrig oplevet et angreb, men hun har flere gange mødt isbjørn på sine ture. Det har jeg, ja. Men det har altid været uden problemer. Jeg har aldrig måttet skræmme nogen væk eller skyde mod en isbjørn. Altså først, hvis man kan komme væk, så skal man gøre det. Det er den, som bor her. Det er den, som har første ret. Så hvis du sidder på en scooter, så kører man væk, ikke? Og ellers, så, hvis den kommer for tæt på, så kan man prøve at skræmme den væk. Og det lykkedes normalt. Vi har en signalpistol, og man kan råbe og skrige, og man kan gøre lyd i det hele taget. Usædvanlige lyde af enhver art. Men altså, det sker jo 1-2 gange om året heroppe, at folk er nødt til at skyde en isbjørn i nødværge. Nu føler jeg mig bedre rustet til at bevæge mig uden for byen på egen hånd. Der er stadig nogle dage til det russiske ekspeditionsskib er klargjort, og derfor har jeg tid til at tage en tur ud på tundraen. Jeg skal ud i et område, hvor den kortnæbbede gås yngler. Det er en speciel fugl. Den er helt afhængig af det klima, der er i dag. Herude på tundraen studerer 2 biologer den kortnæbbede gås. De arbejder i området i ugevis og bor i de gamle fangsthytter, som ligger langs Svalbards kyster. Hvis jeg møder isbjørn derude, håber jeg ikke, at jeg får brug for min riffel. Det er nok. Det er flere dage siden, den er gået her, den her store bamse, men I kan nogenlunde fornemme, hvor stor en lap den egentlig har, når man ser min hånd ved siden af her. Sådan. Isbjørnen lever næsten udelukkende af sæler. Dem kan den kun fange på isen, men isen er smeltet. På vej til dalen, hvor den kortnæbbede gås yngler, går jeg langs fjorden, der normalt plejer at være isdækket på denne her årstid. Og da isen er væk, er sælerne også væk. Og en strandet isbjørn har ikke fået noget at æde i en måned eller mere. Det betyder, at hvis jeg møder en isbjørn lige nu,
kan være dødsensfarlig. Derfor er jeg ekstra opmærksom, når jeg færdes på tundraen. Pludselig er den der. Først troede jeg, det bare var en hvid sten, men så bevæger den sig, og det går op for mig, at jeg står 100 meter fra verdens største landlevende rovdyr. Nu gælder det om at være helt stille og håbe på, at den ikke får færden af mig. Men filmes, det skal der. Heldigvis lunder den væk igen og bevæger sig længere væk fra fjorden. Normalt går isbjørnen ikke så langt ind på land, men fordi den er tvunget af sult, afsøger den et større område for at finde føde. Her er det havternernes æg og unger, det går ud over. Men også endnu længere inde i dalen er isbjørnen blevet en trussel for fuglene. Her møder jeg de 2 biologer. De er i gang med at undersøge yngleforholdene for den kortnæbbede gås. Gåsen er en trækfugl, som kun kommer til Svalbard for at yngle, fordi der netop her er de helt rigtige forhold. For den kortnæbbede gås vil det være en katastrofe, når det bliver varmere. Mere varme giver også mere regn, og det betyder, at vegetationen bliver højere, og så kan gæssene ikke holde øje med deres fjender, når de ligger på rede. Gæslingerne, der skal gå den lange vej til kysten, kan heller ikke bevæge sig rundt i det høje græs. Gåsen på Svalbard har allerede nu fået flere fjender. Der vil sandsynligvis kun gå nogle få år, før de for alvor mærker følgerne af det varmere klima. Jeg kan ikke blive herude længere. Jeg skal ind til byen igen, hvor ekspeditionsskibet venter. Skibet er bygget helt specielt til at sejle i arktiske områder. Besætningen er russisk og har stor erfaring i at navigere i isfyldte farvande. På denne her tur er der foruden mig 40 forskere, og vi har lejet skibet specielt til den her ekspedition. Jeg er spændt på, om der vitterligt er smeltet så meget is, at vi kan sejle hele vejen rundt om øgruppen. Tyske forskere har målt alarmerende høje temperaturstigninger i havområdet mellem Grønland og Svalbard. Store dele af isen på Svalbard er allerede smeltet, og turen her vil vise os nogle af de konsekvenser, det har for dyrelivet. Mange af dyrene er afhængige af isen for overhovedet at kunne overleve, men de seneste års varmere klima har allerede sat sine spor. Flere gletsjere er svundet ind med op til 2 km på under 20 år. Den her lille kahyt, den skal så være min bolig i de næste 14 dage. Fordi jeg satser jo på at komme hele vejen rundt om Svalbard. Og vi skal i land en masse spændende steder. Fuglefjelde og andre steder, hvor der er masser af dyr og fugle. Og jeg håber virkelig at komme tæt på den største af dem alle, nemlig isbjørnen.
På Svalbard findes der kun 2 egentlige byer og et par forskningsstationer. Resten af øgruppen er ubeboet, og det er derfor meget svært at komme rundt i området. Når jeg og de 40 botanikere, ornitologer og biologer skal i land for at se nærmere på dyr og planter, så foregår det i gummibåd fra det russiske skib. Samtlige 40 ekspeditionsdeltagere er fra Danmark. Det er ikke ualmindeligt at møde rigtig mange forskere på disse kanter. Svalbard er netop blevet interessant på grund af den globale opvarmning. Og fordi isen er smeltet, er det nu muligt at komme ud i de områder, der tidligere var helt isolerede. Med geværet på skulderen bevæger mig lidt væk fra gruppen. Her på Svalbard kan man vandre i timevis uden at se en eneste fugl. Når det så endelig dukker op, ofte i nærheden af en sø, hvor der er føde, så er der tit rigtig mange. Hver fugleart er tilpasset til at leve i netop det her miljø. Kongeedderfuglen her er mere rund og butte end de edderfugle, vi har i Danmark. Det er den for bedre at kunne holde på varmen. Kongeedderfuglehannerne er de mest farvestrålende. Men det ser ud til, at det er hunnerne, der er de mest aggressive. Især når de som her kommer for tæt på hinanden i parringsfasen. Hannerne holder sig på behørig afstand og vil helst bruge tiden på at imponere hunnerne. En anden af de fugle, der yngler ved søen, er den rødstrubede lom. Lige nu bygger den en rede, der kan flyde frit på søen. På den måde er lommen og dens unger i sikkerhed for den sværeste fjende, polarræven. Den rødstrubede lom skal have vand omkring sig hele tiden. Benene og den strømlignede krop bringer den hurtigt frem på jagt efter fisk og smådyr under vandet. Den er ikke så glad for at færdes på land. Da benene sidder så langt tilbage på kroppen, kan den kun let fra vandet. Der findes kun én fugleart, som bliver på Svalbard året rundt. Alle de andre er trækfugle. Den faste beboer er fjeldryben, som er en slags hønsefugl. Svalbard er det eneste sted i verden, hvor lige præcis den her race af fjeldryben lever. Den har tilpasset sig det her ekstreme klima, hvor temperaturen let kommer ned omkring minus 40 grader. Den er fjer hele vejen ned til tåspidserne som et par lange underbukser. Hunden er hvid om vinteren, men skifter fjerdragt i takt med, at sneen smelter. Så er hun bedre kamufleret, når hun ligger på æg. Der findes ingen egentlige rovfugle på Svalbard, men den almindelige kjove her stjæler tit andre fugles æg og unger og æder dem. Men lige nu har den travlt med at beskytte sin egen rede. Der er ingen, der med sikkerhed kan sige, hvad der vil ske med fuglene, når temperaturen stiger. For nogle arter vil det være en fordel med mindre is, fordi der kan skabes større fødegrundlag og flere ynglesteder. For andre vil det betyde, at de vil blive udkonkurreret af fuglearter, der kommer sydfra. Tilbage på skibet sejler vi videre nordpå. Der er stadig nogenlunde isfrit, så vi kommer godt mod nord. Der er strenge regler for at færdes på Svalbard.
Norge, som administrerer øgruppen, værner om den unikke og sårbare arktiske natur. Det kræver derfor tilladelse, hver gang man skal bevæge sig rundt ude på tundraen. Jeg har lige fået lov til at blive sat i land lige herinde. Lige rundt om pynten, der vil jeg sætte mit telt op, og der vil jeg bo i nogle dage. Fordi jeg kunne godt tænke mig at være lidt alene. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at se, om jeg kunne komme tæt på verdens største landlevende rovdyr, nemlig isbjørnen. Og det kommer ikke på den her måde. Jeg ved, at den plejer at gå rundt her langs kanten, fordi der plejer den at søge efter føde. Men jeg har travlt nu, fordi at de er allerede i gang med at sætte den her gummibåd i vandet, så jeg skal have pakket de sidste ting, for nu skal jeg afsted. Vi sætter kurs mod øen, og da vi lægger til ved kysten, hopper jeg som den første i land. Sit still. I can see there's a polar bear over there. Have you seen it? I think we've got to leave. Wait. It's coming. Shit. Go. Selvom det ser ud som om, at isbjørnen den lunder, så skal man ikke tage fejl. Den flytter sig lynhurtigt, hvis den angriber. It's getting closer. Jeg kan se, at den her isbjørn er udsultet og dødsens farlig. Den går fuldstændig målrettet efter os, og det er et tegn på, at vi skal væk i en fart. Man skal ikke tro, at det er nok bare at sejle lidt væk i gummibåden. Vi skal helt væk fra det her område. Udover at isbjørn er lynhurtig på land, så er den også en rigtig god svømmer. Faktisk kan den hoppe direkte op fra vandet, hvis den vil. Folk har set den svømme mere end 200 km fra land, men den her vender heldigvis om. Jeg har længe ønsket mig at komme tæt på en isbjørn, men det her var lige lovligt tæt. Vi forsøger igen at komme på land, men også her bliver vi mødt af en isbjørn. Den har vist også opdaget os. Isbjørnen er tydeligvis på jagt efter fugleæg og har åbenbart ikke tænkt sig at forlade området. Jeg har længe undret mig over, at isbjørnene, der er strandet på de her isfri kyster, ikke bare svømmer nordpå, hvor der er masser af is og sæler, som den kan æde. Men man har observeret, at isbjørnene først svømmer ud til isen, når de kan se, høre eller lugte den. Selvom de kan svømme langt, svømmer de ikke bare afsted uden et mål. Udover at det er livsfarligt at opsøge isbjørnene på Svalbard, så er det også ulovligt. Så vi fortsætter efter et mere sikkert sted at slå lejr. Efter mange kilometer søgning langs kysten, lykkes det at finde et isbjørnefrit sted at gå i land. Her kan jeg slå lejr og opleve Svalbard helt på egen hånd. Skibet med de andre sejler lidt videre op ad kysten og henter mig senere. Nu har jeg 7 dage helt for mig selv, og jeg vil filme alt det, jeg kan. Jeg har masser af batterier med, masser af mad og masser af tålmodighed. Og det er jo Barentshavet, som ligger lige herude. Og det er altså en iskold fætter at have til nabo. Men her kan jeg ligge lige så stille og roligt og behageligt og kigge ud over den mere eller mindre tilfrosne fjord her og nyde udsigten og holde øje med, om der skulle komme hvalrosser eller isbjørne eller polarræv eller noget andet forbi. Måske hvidhvaler, hvem ved. Det er en rimelig almindelig hvalart heroppe, så jeg håber måske, jeg er heldig og se sådan en af dagene eller 2. Nu vil jeg gå en lille tur, og se om jeg kan finde nogle spændende ting at filme. Men inden da, så bliver jeg altså nødt til lige at lukke teltet her, fordi jeg har hele tiden de her polarræve, som er lige omkring min lejr her, og de kan altså godt finde på at smutte ind i teltet, hvis jeg ikke lukker det af. For det er nogle rigtig frække små varyler, så derfor bliver jeg nødt til lige at lukke teltet en gang her. Lige bag i mig her, der er der ved at foregå noget helt specielt. Et festmåltid uden sidestykke.
Der er nemlig skyllet en hval op her. Og det er ikke til at se, hvad det er for en hval, fordi den er i meget voldsom forrådnelse, så der er ikke ret meget tilbage af den. Men de her gråmåger, de er i fuld gang med at æde løs af den, og det er de garanteret gjort i masser af måneder. Og hvem ved, der har måske også været både isbjørn og rev, polarrev forbi og nyt godt af det her kæmpe måltid, der er her. Og det er jo sådan, at gråmågen, den er jo Svalbards skraldemand, hvis man kan sige det sådan. Den spiser alt, hvad den overhovedet kan få fat i af kød. Og her, der er de altså i fuld gang med at rense det her skelet for kød og hud og hvad der ellers er. Efter min næroplevelse med isbjørnen er jeg ekstra opmærksom på at holde øje med de store rovdyr. Jeg vil gerne filme dem igen, men jeg vil ikke overraskes af en. Jeg holder mig langs kysten, så jeg ikke farer vild. Tågen kommer ofte snigende og dækker landskabet, så jeg nemt mister orienteringen. Langt ude på tundraen får øje på en ren. Men da jeg zoomer ind på den, så kan jeg se, at det er en isbjørn, der går og spiser græs. Jeg synes, det er et sørgeligt syn. Jeg ved godt, at isbjørnen sagtens kan leve af stort set ingen mad i flere måneder. Men det, der sker lige nu på Svalbard, er, at isbjørnene sulter i op til 9 måneder, fordi isen er smeltet. Isbjørnen er et rovdyr. Den får ingen næring af at spise planter året rundt. Det er bare fyld i maven. Isbjørnen kommer tættere og tættere på, og det er fristende at blive ved med at filme, når jeg nu er her. Men jeg er her alene, og jeg skal passe både på kamera og riffel. Og hvis der pludselig dukker endnu en isbjørn op, så får jeg virkelig et problem. Jeg har ikke lyst til at havne i en situation, hvor jeg bliver nødt til at skyde, så jeg går væk, inden den opdager mig. Heroppe i Arktis, der er der ikke ret mange fuglearter. Men til gengæld er der rigtig mange af hver art. Prøv at kigge her på det her søkongefjeld, jeg står lige her ved siden af. Der er 10.000 vis af søkonger lige i den her koloni. Søkongerne, de har deres rede hernede mellem de løse sten. For der er de i sikkerhed for polarreven, gråmågen og kjoverne, som altid er på jagt efter deres æg eller deres små unger. Det er sådan, at søkongen, det er en rigtig havfugl. Den går ud på havet her og dykker efter små krabstyr og tanglopper og plankton og hvad den nu kan få fat i. Og så fylder den sin store strubesæk her med de her byttedyr. Og så flytter den så tilbage her til Fuglefjeldet, hvor den har sin unge. Og så ind imellem stenene, og så gylper den så det her føde op til ungerne. Eller ungen, som så får mad på den måde. Heroppe på Svalbard finder vi nogle af verdens største kolonier af søkonger. Der yngler mere end 1 million par på hele Svalbard. Søkongen er den mindste algefugl i verden. Den er på størrelse med en stor knytnæve og i familie med lomvier, alge og søpapegøjer. Søkongerne er en af de fuglearter, som virkelig kan komme i farezonen i takt med de varmere temperaturer. De byttedyr, den fanger ude i havet, er specielt tilpasset til det arktiske klima, og de forsvinder med varmen. Det var en hel befrielse at filme nogle fredelige dyr, jeg ikke skulle være bange for. Det er aften, da jeg vender tilbage til min lejr. Jeg har placeret mit telt et sted, hvor jeg har rigtig godt udsyn hele vejen rundt. Teltet står helt ud til en stejl skrænt, hvor jeg ved, at isbjørnene ikke kan komme op. Jeg ved, der er alt mulig grund til at passe godt på. Og jeg vil lige sikre mig, at der er patroner i her. Det er der godt. Heldigvis ser det ud til, at det eneste rovdyr i nærheden af min lejr er polarreven. Og det er altså min sovekammerat, hvis man kan sige det sådan. Den må jeg aldrig slippe af syne, fordi det kan jo være, at man bliver væk af en af de her bremser, som går forbi lige hernede 30 meter under mig. Så derfor så gælder det om at have den her liggende lige ved siden af.
Jeg har efterhånden vendt mig til lyden af de 10.000 af søkonger, som bor lige heroppe på Fuglefjeld. Og det eneste, der interesserer mig, det er lyden af fugle, som bliver bange. Fordi hvis der er det, så er det enten en rev eller en bamse, som er på vej. Så jeg ligger sådan mere eller mindre halvvågen og venter her. Og håber på, at der sker noget mere her. Men i nat, der vil jeg bare ligge og slappe stille og roligt, sådan halvbløden. Så. Vi fortsætter mod nord for at se, om de varmere temperaturer har smeltet så meget is, at vi kan komme hele vejen rundt om øgruppen Svalbard. Jeg ved, at længere op ad kysten er der et sted, hvor der er masser af hvalerosser. Der skal jeg op. Mens jeg står og filmer, har der sneget sig en isbjørn ned til kysten, meget tæt på flokken. Den ligger og kigger sulten efter hvalrosserne. Endnu en isbjørn, der er fanget på land uden mad på grund af den globale opvarmning. Jeg bliver mere og mere bekymret, jo længere nordpå vi kommer. Situationen er værre, end jeg frygtede. Vi er nu nået til den 80. nordlige breddegrad, og det er meget længere mod nord, end man normalt kan komme med skib. Drivisen er i konstant bevægelse, så det gælder om ikke at blive lukket inde af den drivende is. Vi skal skynde os at sejle ud gennem de smalle render, men det viser sig, at det allerede er for sent.